dejlig pizza. Jeg skal lige tisse. Hej, jeg hedder Hamlet. Jeg er 17 år gammel, og jeg går i 2G på gymnasiet. Solbriller, det er lige mig. Jeg har dem altid på. Jeg går ret meget op i mit udseende, og jeg er også ret tilfreds med det. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så er min tøjstil også helt i top. Pigerne er vilde med mig. De står tit uden for vinduerne for at få et glimt af min skønhed. Jeg kan på en måde godt forstå det, men jeg har ikke tid til det. Desuden er jeg single. Find mig på Facebook. Det her, det er min mor Gertrud. For at være helt ærlig, så hader jeg hende lidt. Hun tænker ikke på andet end Claudius og deres sexliv. Det her, det er så Claudius, min stedfar og faktisk også min onkel. 2 måneder efter min far døde af madforgiftning, giftede min mor sig med hans bror. Jeg hader Claudius. Han er skide irriterende. Min far var statsminister, men nu har Claudius, der var næstformand, overtaget hans plads. Det her, det er så Polonius. Claudius er spindoktor. Han er også vores nabo, og han har 2 børn, Ophelia og Laertes. Det her, det er Ophelia, Polonius' datter. Hun er lidt sær, men jeg kan faktisk ret godt lide hende. Og det her, det er hendes bror Laertes. Han er medlem af en anden rapgruppe end jeg, så vi konkurrerer lidt. Og vi kan ikke rigtig lide hinanden. Det her, det er så mine venner. Ham i den lyseblå hættetrøje, det er Horatio. Og de 2 andre, det er Gyldenstjerne og Rosenkrantz. Hvis jeg skulle vælge, så er det nok Horatio, der er min bedste ven.
Hej far. Jeg savner dig rigtig meget. Og det føles som om, jeg er den eneste, der savner dig. Mor, hun tænker ikke på andet end Claudius. Og hun tænker heller ikke på mig. Hej Horatio. Hey Marker, kommer du ikke lige over i parken? Rosenkrantz og Gyldenstjerne er lige gået, og nu sidder jeg helt alene. Skal vi ikke sige 10 minutter? Ja, vi ses i parken om 10 minutter. Hej. Har du hørt om det der ånden i glasset? Jeg så det på Facebook, det skulle være mega nice, man kunne snakke med døde og alt muligt. Seriøst? Ja. Kunne man snakke med døde? Ja, skal vi ikke prøve det? Jo, det er galt. Jeg tror godt, vi kan tage hjem til mig bagefter. Ej, lad os gøre det. Ja. Shit, det får sin bra. Gem dig. Hvem er det nu, det er? Fortinbras? Ja. Altså, hans far tabte til min far i valgkampen sidste år. Og så begik han selvmord. Faren altså. Så nu er Fortinbras skide hamrende sur på mig. Han hater virkelig meget på mig, og især på Instagram. Ej, jeg forstår, at han er sur, men altså... du kan jo ikke gøre for det. Det var ikke din skyld. Nej, præcis. Altså, det må virkelig være hårdt for ham, men det er jo ikke min skyld, hans far begik selvmord. Så altså... Og du ved jo også godt, hvordan det er selv. Præcis, jeg ved godt, hvordan det er med sin far. Så jeg tror, han er væk nu. Godt gå. Ja, lad os tage hjem. Skal vi tage hjem til mig? Ja, okay, godt. Okay. Vi vil gerne tilkalde en god ånd. Er der en god ånd til stede? Ja, Ej, det virker. Okay, hvad hedder du? Hamlet. Så du hedder Hamlet, ligesom Hamlet, og Hamlets far Hamlet? Ja, Nej. jeg er Hamlets far. Okay, så du er min far. Ja, Du er også Danmarks gamle statsminister. ja, Okay. jeg vil gerne tale med min søn alene. Ej, jeg lader dig altså ikke være alene. Come on, hvad skulle der ske? Ej, men det er på eget ansvar. Ja. Er du sikker? Mm. Jeg er i helvede på grund af en slem ting, jeg gjorde, da jeg levede. Men det er lige meget. Det er kun en sag for de døde. Hvis du elskede mig, mens jeg levede, så hævn et mord. Det vil jeg. Alle tror, at jeg døde af en madforgiftning. Det gjorde jeg også. Men det var Claudius, der hældte gift på min mad, imens jeg var på toilettet. Hvad? Har Claudius dræbt dig? Ja, det var det. Det er et vaskeægte brormandsmord. Farvel, min søn. Og pas godt på dig selv. Farvel. Fuck alle mennesker. De går alle sammen og spiller sig uskyldige. Jeg skal nok hæve mig på Claudius. Jeg dræber ham. Det lyder lige svin. Horatio! Bare kom ind! Hvad sagde han? Det er helt vildt. Ej, kom nu, sig det. Du siger det bare videre. Ej, du ved jo, du kan stole på mig. Kom nu, sig det. Jamen, du må virkelig aldrig sige det til nogen. Altså også selvom jeg bliver nødt til at spille underlig eller et eller andet. Du må slet ikke sige, at det her det skete på nogen måde. Jeg lover det. Fint. Jeg stoler på dig. Hej. Er du levende? Ja. Er der noget galt? Hallo? Mor, vil du ikke bare gerne gå? Okay. Tag dig dog sammen, knægt.
Du er ikke et pattebarn. Du er 17 år. Gertrud, vil du ikke med ovenpå? Selvfølgelig. Jeg tror nok, der er noget galt med Hamlet. Ja, der er sgu altid noget galt med den dreng. Det ved jeg godt, Claudius, men den her gang, så tror jeg bare virkelig, at der er noget galt. Hvis du siger det, skal vi jo nok altid få lukket noget af Rosenkrantz og Gyldenstjerne. Vil du have mig til at udspionere Hamlet? Ja, de er nok meget gode som spioner. Jo, altså, jeg kan jo godt bare sige, at de er blevet inviteret over til middag i morgen. God plan, lille skat. Dø! Nej! Fucking lorte, game over! Det var pis. Hallo, Hamlet? Er der sådan egentlig noget sådan galt? Næh. Er du sikker der? Er du sikker? Okay. Hello? Nej, Hello, everybody. I really hope you have a nice day. Come on. Thank you so much for the 40k followers. I love my fans. Love you. Yes! Man, jeg slog min fucking lorterekord. Yeah, man! Det er Hamlet. Er du sikker? Fordi, altså, der er ikke nogen, der generer dig i familien eller sådan noget? Nej. Sikker? Heller ikke nogen i familien? Nej, ikke rigtigt. Og altså, der er sådan heller ikke nogen, der sådan er sur på, eller sådan et eller andet. Nogen fra din familie, eller bare sådan nogen du ikke kan lide. Det er Claudius, der har sendt jer. Er det ikke? Døde jeg? Nej. Altså, nej. Jo. Nej. Det er okay. Det er bare... I har sikkert også fået penge for det, men altså... I skal ikke stole på ham. Nej, altså. Det er fint nok. Altså, okay. Jeg kan godt forstå jer, specielt hvis I har fået penge for det, men altså... Lad være med det. Han er dum, han er gal, han er helt fra den. Okay. Lad være med at stå på ham. I skal bare... Okay. Ja, okay. Nu. Vi ses. Farvel. Hej Horatio. Hej. Vi bliver nødt til at lave en rap i rapgruppen om det Claudius har gjort. For jeg bliver nødt til at have et bevis på, om han virkelig har gjort det. Så ved at se hans reaktion på rappen, så kan jeg ligesom finde ud af, om han har gjort det. Så hvis vi laver rappen i dag eller sådan noget, og så laver vi også en musikvideo, så kunne det være virkelig fedt. Hvad siger du til det? Yes. Okay. Men vi ses. Yes. Bye. Det bliver så godt. Det bliver så godt. Okay. Hey, mor og Claudius. Ja? Vi har lavet en ny rap i rapgruppen. Og der er en video til, og vi har lavet en musikvideo. Yes, og vi har endda fået Ophelia til at synge lidt omkvæd og sådan noget på den. Okay. Vil I se den? Okay. Ja. Yes, okay. Jo, Hamlet her, og mit crew er der. Horatio, Gyldenstjerne, Rosenkrantz, featuring Ophelia. Yo. Yeah! Jeg skal fortælle jer en story om et bror og mands mor. Mor. Forestil dig nu, at du havde en masse magt. Din bror han var jaloux, og han brød jeres pukkerpagt. Mor.
Nu er du væk, for jalousien den tog over. Han ejer industrien, mens du sover. Han er væk, han er væk. Han er væk, men hun er ikke alene. Hun boller med de fleste. Du stikker af, for du blev alt for svag. Der kan ikke gå en dag uden sovens nederlag. Han er væk, han er væk. At være eller ikke at være. Det gider jeg slet ikke se på. Sikke noget lort. Sikke noget lort. Det er noget lort, I har lavet. Jeg hader det. Hvad er det for et formål, den har? Hvad er det for et budskab? Jeg kan ikke holde det ud. Det er noget lort. Hej far. Hvad så? Jo, altså. Har du kommet på mit værelse i dag? Hvad skete der? Jo, altså det var rimelig mærkeligt, men altså... Hej Hamlet. Hej Ophelia. Nå, hvad laver du her, Hamlet? Jeg havde bare lyst til at se dig. Hyggeligt. Hvad laver du? Jeg hygger mig. Hvorfor har du morgenkåb på? Jeg tænkte, du vil måske synes, det var flot. Du ved, stridet som man siger. Kan du lide den? Den er meget pæn. Hold op med det der. Hvorfor? Kan du ikke lide den? Ej, Hamlet, gå. Så gå med dig. Er du sikker? Ja, kom nu. Hamlet, gå. Slap af. Det er slemt det her. Jeg bliver nødt til at snakke Claudius. Claudius, der er altså noget galt med Hamlet. Han er dybt pervers. Hvad har han da gjort? Han er gået ind til Ophelia og bagt på hende. Nå. Det går jo ikke. Han kan ikke gå rundt og grænse på pigerne. Nej, du skal altså gøre noget ved det. Jamen altså, jeg ved faktisk godt, at han har opført sig underligt, og sådan, jeg og mig og Gertrud har snakket om det. Men jeg har sendt Rosenkrantz og Gyldenstjerne ud for sådan, at spionere lidt på ham og høre, hvad han siger. Men jeg tænker på, at måske jeg skulle få ham sendt på kostskole. Ja. For at få banket lidt fornuft ind i hans hjerne. Så slipper vi for det. Præcis. Hej. Hej. Undskyld, det der skete i dag. Det er virkelig pinligt. Undskyld. Det er helt okay. Jeg prøver bare at glemme det. Ja. Det betød virkelig ikke noget. Det er godt, hvis du glemmer det. Det betyder ikke noget. Men altså med alle sms'erne, og da vi kyssede til Rosenkrantz fest, betød det heller ikke noget? Nej. Egentlig ikke. Jeg skal bare prøve at glemme alt det der. Det betyder ikke noget. Så går jeg. Undskyld. Hej. Mor, vi bliver nødt til at snakke sammen. Okay. Om hvad? Om at du har giftet dig med fars morder. Hvad snakker du om? Jeg snakker om, at Claudius har dræbt far. Hamlet, jeg ved ikke, hvad det er, du mener. Nej, men så hør efter. Kan du huske, at far han døde af en madforgiftning? Ja. Det var Claudius, der forgiftede fars mad. Altså, du opfører det, som om du er ved at blive skør. Hvad nu, hvis jeg er ved at blive skør? Tror du, det er sjovt for mig at kigge på, at min mor, hun bare elsker ham, der har dræbt min far? Det gør sgu da ondt. Altså, du giver heller ikke Claudius nogen chancer. Nej, men han er også et ondt menneske, så Far, han han vidste. en madforgiftning. Okay. Nej, han gjorde ikke. Jo, han gjorde. Nej, ja, det gjorde han, men det var Claudius, der lavede madforgiftningen. Altså, du er måske bare ved at blive skør. Mor!
Claudius har dræbt far. Der er fucking nogen, der lytter. Har du hvad alt du laver med den stol? Fuck, jeg ved, hvad han gjorde! Fuck, jeg troede, det var Claudius. Hvad skal jeg gøre? Nej, jeg ved det, vi begraver ham i haven. Hej Gertrud. Hej Leatis. Jeg har en dårlig nyhed. Din far er død. Hvad? Ja, ham der kom til at skyde om ved et uheld. Farvel. Gå lige ud. Ophelia, far er død. Hvorfor siger du sådan noget? Ophelia, far er død. Ophelia, far er død. Det er så ikke sjovt. At lave grin med sådan nogle ting. Tænk nu, hvis det var rigtigt. Men Ophelia, det er rigtigt. Far er død. Hvordan? Hammer skød far, fordi han troede, at han var Claudius. Jeg vil gerne holde en tale for Ophelia. Ophelia, hun var mit livs kærlighed. Og det nåede jeg aldrig at fortælle hende. Og det fortryder jeg rigtig, rigtig meget. For jeg elskede hende. Men jeg afviste hende også. Selvom det var hende, der burde afvise mig. Men jeg ved, at hun er et sted oppe i himlen. Hey Hamlet! Du har ingen ret til at udtale om Ophelia. Det er din skyld, hun døde. Det var dig, der dræbte vores far Polonius. Det er ikke okay. Bande! Gertrud. Claudius, du har dræbt min far. Du fortjener at dø. King og Jav, du skulle ikke have dræbt Gertrud. King og Jav tager alle. Hallo, vi har også en bande her. Vi har endda 2 bandetilhængere. I har kun 1. Men King og Jav tæller for 10. Ja, så vis mig, hvad I kan. King og Jav, skræm dem!
Det er min homie! Gyldenstjerne! Lærtes, nu er det op til os. Lad os se, hvem der dør først. Undskyld, jeg kommer for at se. Hamlet! Han er død. Ligesom alle de andre. Gud, hvad er der sket? Hey! Det er sgu da ham der, Hamlet! Helt vildt irriterende gut. Og han ser stendød ud. Fucking nice. Du får til bra, ikke? Jo, får til bra, det er mig. Hvad er der sket med alle de andre? De er døde, så nu må du være tilfreds, ikke? Jeg er pisse tilfreds. Nu er der ny valgkamp, og jeg tror, jeg har tænkt mig at stille det op. Gør du bare det. Jo, Hamlet her, og mit crew er der. Horatio, Gyldenstjerne, Rosenkrantz, featuring Ophelia. Yo, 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 yo. Yeah! Jeg skal fortælle jer en story om et bror og mands mor. Mor. Forestil dig nu, at du havde en masse magt. Din bror han var jaloux, og han brød jeres pokerpagt. Mor. Nu er du væk, for jalousien den tog over. Han ejer industrien, mens du sover. Han er væk. Men hun er ikke alene. Hun boller med de fleste. Du stikker af, for du blev alt for svag. Der kan ikke gå en dag uden sorgens nederlag. Han er væk. At være eller ikke at være.